Ja. Hej, jeg hedder Andreas Breve. Hej, jeg hedder Karl Auerberg Øster. Hej, jeg hedder Camilla Bjergkold. Hej Jakob. Nu skal vi se på, hvad der forstås ved skalaafkast. Og vi vi ved, at når man producerer et eller andet, så er det typisk rigtig dyrt i starten, så bliver det billigere og billigere og billigere, indtil man når et optimalt, hvor man tjener gode penge, og det giver mening at producere til den pris osv. Og så på et tidspunkt, så begynder det at blive dyrere igen. Så vi skal finde ud af, hvornår sker det, og det er altså det, vi bruger skalaafkast til. Altså, hvordan output ændres, når alle input, f.eks. K og L, skaleres med samme faktor t over 1. Og det her t over 1, det kan også godt være mellem 0 og 1, men typisk er vi interesseret i at finde ud af, hvad der sker, når vi opskalerer. Og der skal t altså være over 1. Så der er 3 forskellige muligheder. Det kan være stigende, det siger increasing returns to scale, det kan være konstant, constant returns to scale, eller det kan være faldende, decreasing returns to scale. Og det handler egentlig alt sammen om, bliver det dyrere eller billigere at producere en enhed af det, man nu sælger, eller sker der ikke noget? Bliver det bare ved med at koste det samme, så vil det være konstant. Men altså, vi har den her formel, som siger f af t gange k, t gange l. Hvis den er større end t ganget med f af k, l, så har vi altså IRS, Long Range Average Cost, falder med størrelsen. Det vil sige, det bliver billigere, hvis vi opskalerer, og derfor vil vi gerne opskalere. Hvis de her to er lige med hinanden, og det skal selvfølgelig siges, at t i det her tilfælde er vores faktor, så vil LRC være flad, så vil vi altså ikke nå en optimal, så vil det bare være det samme, om vi opskalerer eller ej. Så har vi den sidste mulighed, det er faldende DRS. Det er altså ikke det, vi snakker om i Formel 1, hvis du ser Formel 1, det der jeg ikke gør. Men det vil altså sige, at hvis f af t gange k, t gange l er mindre end t gange f af k, l, så har vi en stigende LRAC ved en opskalering. Det vil altså sige, så har vi ikke lyst til at opskalere, så når vi på et eller andet tidspunkt en optimal skala, hvor hvis vi opskalerer mere efter det, så kommer det altså til at blive dyrere og dyrere, og så bliver det et dårligt business for os. Så der vil vi gerne stoppe ved den optimale skala. Kort sagt, bliver det dyrere eller billigere per enhed, hvis man opskalerer. Ja. Yes, så i opgave 1b har vi 3 forskellige funktioner, og der skal vi altså finde ud af for de forskellige funktioner, om vi har at gøre med stigende, konstant eller faldende skalaafkast. Og i A'eren så har vi f af k, l er lige med k løftet op i 0,4 ganget med l løftet i 0,6. Den er dejligt nemt, fordi der kan vi faktisk bare finde eksponentsummen, altså lægge summen af de to eksponenter sammen. Det gør vi her, vi får 0,4 plus 0,6, som giver 1. Og vi ved, at hvis vi løfter noget op i 1, så får vi altså bare, forbliver det samme. Og derfor vil vi få, at de to ting er lige med hinanden, og så ved vi, at vi har at gøre med en constant returns to scale. Så har vi at gøre med en constant returns to scale. B'eren, lidt mere tricky, så har vi f af k, l er lige med k opløftet i 0,7 plus l opløftet i 0,7, og jeg har opskrevet det i nogle trin. Det første vi gør, det er, at vi ganger alle input med t. Det vil altså sige, at vi først ganger k og l med t, og derefter ganger vi det også k og l med t her på den anden side af stykket. Så får vi det her stykke, og vi ved, at når vi har en, en bracket opløftet i en potens, så skal vi altså opløfte både t og k i den her potens. Det gør vi med begge, så vi kan trække t ud. Så når vi har trukket potensen ned i både t og k for begge de her udtryk, så kan vi se, at både k og l bliver ganget med faktor t opløftet i 0,7, og derfor kan vi trække det ud for en bracket, og så får vi det her udtryk her. Så får vi altså, på grund af at vi kan se, hvad vi har udregnet her, at f af t ganget med k, t ganget med l er lige med t opløftet i 0,7 ganget med f af k, l. Og hvis vi antager, at t er over 1, og altså som vi ved, at 0,7 er under 1, så gælder det, at t
opløftet i 0,7 er under t. Fordi hvis man opløfter noget, som er mindre end noget i et tal mindre end 1, så bliver det selvfølgelig mindre end hvis man ikke opløfter det i noget som helst. Derfor får vi, at f af t gange k, t gange l er mindre end t gange med f af k, l. Det er den her, vi er i gang med her, så det er altså faldende, det er s. Faldende afkast, det bliver dyrere per enhed at producere. Ja. Med serien har vi så at gøre med f af k, l er lige med k opløftet til 0,5 plus 2 gange l. Og den er lidt sværere, fordi der ikke er samme eksponenter på begge faktorer. Men altså trinene er de samme. Vi starter med at gange input med t, som er vist her. Og hvor det er muligt, trækker vi så t ud. Vi kan altså trække t ud af den her, og vi kan trække t, eller vi kan ikke trække t ud her, så det bliver det samme. Så får vi den her lange, hvor vi får det her led er lige med det her led. Og når vi sammenligner de første led, det er dem jeg har lavet en firkant rundt om her, så får vi at t opløftet til 0,5 gange med k opløftet til 0,5, altså er mindre end t gange med k opløftet i 0,5, når t er lige med, eller når t er over 1. For det andet led, det er så dem jeg har tegnet pil mellem her, der har vi 2t gange l er lige med 2t gange l, de er altså ens. Så hvis vi samler de to led, så får vi, at f af t gange k, t gange l er mindre end t gange med f af k, l, og derfor får vi, at det er et faldende afkast, altså decreasing returns to scale. I serien skal vi diskutere, om det giver mening, om vi får profit, hvis vi bare bliver ved med at skalere og blive større og større derudad. Svaret er selvfølgelig nej, og det typiske forløb fungerer altså sådan, at ved små skalaer, så er det IRS, altså Increasing Returns to Scale, det giver mening at skalere, fordi så tjener man mere og mere, men ved meget store skalaer, så bevæger det sig typisk fra Constant Returns to Scale til Decreasing Returns to Scale, altså at hvis man bliver ved med at skalere meget stort, så på et tidspunkt når man et punkt, hvor man altså ikke længere benefitter fra det, og det er på grund af begrænsninger, som f.eks. kapacitet, koordination, omkostninger, efterspørgsel og meget andet. Hej Jakob. Jeg vil nu prøve at diskutere lidt for og imod, om det giver mening at lukke den her togbane, der er til Aalborg Lufthavn. Man kan sige, at på kort sigt, der er der jo nogle forskellige faktorer, vi skal forholde os til. Det er primært de variable omkostninger, der er med til at afgøre, om det er relevant at holde driften kørende. Man kan sige, de variable omkostninger kan vi godt diskutere lidt, for det kommer lidt an på, om den her togchauffør, der vil være, eller kontrollører, om de er fuldtidsansatte, og derfor er en fixed cost for dem, der ejer selve togdriften, eller om de er timelønnet. Er de timelønnet, så er det altså en af de variable omkostninger. Og det, der så gælder her på kort sigt, det er, at hvis de variable omkostninger er større end det total revenue, der er, altså det, de indtjener på de 41 passagerer, der kører med toget om dagen. Hvis de variable omkostninger er større end det, så har vi lukkereglen. Så bliver der altså et tab at køre en ekstra tur for det nye tog. Og som jeg sagde til at starte, så er der jo lidt en anden side af sagen, og det er, hvis vi ikke ser lønningerne som en variabel omkostning, men det er faste fuldtidsansatte, der alligevel skal have deres løn. Så vil de altså være en del af fixed cost, som vi ikke kan gøre noget ved på kort sigt. Derfor vil vores variable omkostninger højst sandsynligt kun indeholde brændstof til toget eller elektricitet, som det kører på. Og på den måde vil der være en lidt større sandsynlighed for, at vi kan dække de variable omkostninger, der er ved de her 41 billetter, der er om dagen. Og hvis de så gør det, så giver det altså god nok mening at holde forretningen åben, altså at lade toget fortsætte med at køre, så fremt at vi har en højere total revenue, end der er af variable omkostninger. Okay. Først og fremmest, så skal det lige noteres. På lang sigt, der kan vi altså ikke forholde os til de 300 millioner, fordi de er sunk cost. Det er altså afholdte udgifter, vi aldrig nogensinde får tilbage. Og det er fordi, det er en anlæggelse af togskinner, og det kan man ikke rigtig gøre noget ved. Det er bare udgifter, som er blevet afholdt. Og så på lang sigt, så gælder det så, at både vores faste, fixed omkostninger og vores variable omkostninger, de skal altså dækkes af vores indtjening, den pris, der er på de her billetter. Og man kan sige, at hvis vi både har de faste
omkostninger, som lad os sige, det er både vedligeholdelse og drift, ud over de variable, som er brændstof eller elektricitet til at køre togene. Så man kan diskutere for, at på lang sigt, der vil prisen på de her billetter, når der kun er 41 passagerer om dagen, ikke kunne dække vores average cost. Man kan altså sige, at her på lang sigt, der vil vores average cost altså være større end prisen på de billetter, de får solgt. Og derfor så vil det give mening at lukke, fordi det er simpelthen en minusforretning. Det, der ligesom ville kunne gøre, at de kunne fortsætte, det ville være, hvis der kommer mange flere passagerer. Så ja, det er sådan lidt den eneste redning, de har. Man kan sige, et eksempel på, hvornår en situation kan opstå med flere passagerer på det her tog, det vil være, hvis man på grund af de omstændigheder, der er ude i samfundet, vil være mere tilbøjelig til at tage toget i stedet for bilen, fordi man ved, at man allerede skal bruge en masse CO2 på det her fly, man skal ud og rejse med. Så derfor vil man have dårlig samvittighed, og man derfor skifte over til tog i stedet for sin gode gamle benzinbil. Yes. Hej Jacob, nu vil jeg gennemgå opgave 3, hvor jeg har tegnet den her flotte graf, men fejlagtige graf. Så vi har prisen op ad den her akse, eller omkostningerne, og så har vi Q, altså enhederne, ud af den her akse. Så har vi AC her, average cost, så har vi MC på den her, marginalomkostningerne, og så har vi MR her, altså den marginale omsætning. Og ved fuldkommen konkurrence, som det her eksempel det tager udgangspunkt i, så ved vi, at prisen den er lige med marginalomsætningen. Så prisen vil dermed altid være 60 i det her tilfælde. Og derudover så ved vi, at profitten den afhænger af forholdet mellem prisen og average cost. Hvis det skal være rigtigt i mikroøkonomi i forhold til average cost og marginalomkostningerne, så ved vi, at når average cost er stigende, så er average cost større end marginalomkostningerne. Og når average cost er faldende, så er marginalomkostningerne større end average cost. Og dermed så må de altså skære i average cost minimumspunkt. Det gør de ikke. Det er omvendt her. De skærer nemlig i marginalomkostningens minimumspunkt. Så hvis det her skulle være rigtigt, så skulle man bytte de her to om, sådan så at den her kurve, den bliver til AC, og den anden bliver til MC. AC og MC. Nu er den korrekt. Så i opgave 3b, hvor vi skal prøve at estimere, hvad profitten for den her virksomhed er på kort sigt. Der tager vi udgangspunkt i, at profitmaksimering det sker der, hvor MC er lige med MR. Det må jo så være det her punkt. Og bare lige til information, så har vi stadig beholdt de rigtige her, så vi har byttet om. Så det her nu er MC, og det her er AC. Og derudover så kan vi bruge formlen for profit, som siger, at P minus AC gange Q er lige med profit. Så vi kan tage og aflæse de værdier her, vi har. Så vi ved fra før, at P ved fuldkommen konkurrence, det er lige med MR, så det må være 60. Og så AC, det kan vi aflæse her cirka, har vi sat til at være 45. Det ved vi ikke om er helt rigtigt, men det aflæser vi det til 45 gange Q, som er 150. Og det bliver så 2.250. Så på kort sigt, så har den her virksomhed altså en positiv profit på 2.250, fordi at P er større end AC. Så der hvor de profitmaksimerer, hvor de altså sælger 150 enheder, det er der hvor det koster dem 45 gennemsnitligt, altså den average cost, at lave en enhed, men de kan sælge for 60, så de har en profitmargin på 15. Og det er det optimale punkt. Yes, så i opgave 3c, der skal vi diskutere udsagnet, at på lang sigt, så vil AC blive lige med 60, altså lige med prisen. Og ved fuldkommen konkurrence, så gælder det jo, at virksomheder, de har fri entry and exit. Det betyder, at de kan komme ind og ud af markedet lige så meget, som de har lyst til. Så det vil sige, at hvis de ser en mulighed for profit, og de kommer ind på markedet, så vil udbuddet altså stige, hvilket vil få prisen til at falde. Derimod, hvis der er tab, så vil mange af virksomhederne jo frit gå ud af markedet, udbuddet vil falde, og prisen vil stige. De her to faktorer, de vil blive ved med at modarbejde hinanden, indtil at AC og P er lige med hinanden.
Så når profitten den tager udgangspunkt i, at P er lige med AC, så bliver det altså 0. Så er der en normal profit ved fuldkommen konkurrence, og de tjener ikke nogen penge. Udsagnet tager udgangspunkt i, at der på lang sigt vil være en ligevægt, der hvor P og AC er lige mod 60. Og hvis det sker, så er det jo rigtigt nok, men det ved vi ikke. Og teoretisk så giver det ret god mening, at virksomheder går ud og ind af markedet for at opnå profitmaksimering. Teoretisk set så giver det her rigtig god mening, fordi at virksomheder jo de gerne vil tjene penge, så de går ind på markeder, hvor de kan se, at de kan tjene penge, og de går ud af dem der, hvor de ikke tjener penge. Det er der så i virkeligheden, altså i praksis, nogle ting, som man ikke tager beminde der. For eksempel de faste omkostninger, eller reguleringer, eller stordriftsfordele, osv. Så altså, teoretisk set giver det rigtig god mening, men i praksis så er det lidt mere kompliceret end det.